Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Er du også væltet på cykel? Og har du brug for panser? Det lyder jo åndssvagt. Men det er jo det, vi startede med. Kører du på cykel uden panser på din mobil? Ja, så gør Ja. Hvad kæft, jeg er helt svedig. Jeg tager tråden. Jeg kan også starte med at sige, hey, nyt skilt, nye priser. Nu fuldkår og panser til 199. Hey, nyt skilt, nye priser. Vi monterer panser til 149, 50 kroners rabat ved en reparation. Og noget nyt kan du nu få fuldkår og panser 199. Slam. Jeg synes, det lyder så åndssvagt, det der er start. Hey, du er også væltet på cykel og smadrer din iPhone.